Jeg står herinde i Køge By sammen med Dixie, og hun, til jer, der har mødt hende før, så er hun jo 5 måneder gammel. Det, I ikke ved, det er, at hun aldrig nogensinde har været inde i en by før. Og lige præcis den her by er en rigtig god by at komme ind i, fordi at det, der ligger i det, det er, at mor og far faktisk bor i nærheden og godt kunne tænke sig at komme ind i Køge By med hende. Så det er jo rigtig godt, at det er at den by, vi gør det i. Hun gør det rent faktisk exceptionelt godt, og når jeg siger det, så er det jo fordi, at det er, at alt det, vi har gået og trænet med hende i en 6-8 dage derhjemme, omkring alt det, nu skal hun jo være her i 14, det skal jeg jo gerne kunne trække op af hatten nu. Nu er der bare langt, langt større stimuli på, fordi alle de her mennesker er der. Og det, der ligger i det, 2 sekunder, Dixie, sæt. Dixie, kom, sæt. Skal vi lige have en til. Så prøver man godbid. Dixie, sæt. Sådan der. Og det er også det, det handler om en gang imellem. Det kan godt være, at hun ikke lige gør det første gang. Og det kan man heller ikke forvente, når det er, at man står med en hund på den her måde. Fordi hun har, prøv at høre, hun har ikke gjort det før. Men der, hvor jeg vil hen, det er, at nu der er jo så meget stimuli på nu. Og så starter jeg jo forfra i de her 6 øvelser, hvor vi siger, hvad var det, vi lavede den første? Stod stille. Og nu får hunden, nu skal hun jo ikke sidde og kigge på mig, som om at jeg er verdens smukkeste menneske i hele verden. Nu skal hun have lov, hvis I kigger, at scanne på helt, hvad der foregår i hele verden, om alle de mennesker her, der jeg kan se 200 mennesker måske, det kan hun også, og hun er nede i en højde, hvor hun også kan se alle hundene og duftene og alle de her ting. Der er så meget læring i, at hun egentlig bare sidder der og er der. Og det, hun tager godbiderne, som hun gør, er helt fantastisk. Nu går vi jo langsomt frem, og når jeg siger langsomt frem, så tuller jeg bare lidt rundt med hende her på torvet. I kan jo se, at jeg står med hende sådan lige så stille og roligt. Hov, der kom nogen. Hov, skulle jeg snuse til dem? Nå, nej, det skulle jeg ikke. Så det, jeg gør nu, det er, at nu tuller jeg rundt lidt her på torvet, hvor der ikke er så mange mennesker. I kan se, der er et fortorv der, og der er et fortorv over på den anden side. Så jeg går lige rundt og egentlig bare ser, hvor meget kan jeg med hende, uden at gå for langt. Skal I prøve at se? Dixie, kom plads. Og det handler om her, det er, at jeg ikke går for hurtigt, at jeg egentlig går langsomt. Så kan I se, så tager jeg min arm ud, sådan, så hun ikke kommer i trykket. Men hun får lov lige at være der. Ude og snuse, hvad er det, der foregår dernede i jorden. Og det må hun gerne. Og så kunne jeg godt tænke mig, at hun kom tilbage til mig. Sådan, altså selv. Der, sådan der. Så har jeg givet hende friheden til, og kom, den er jo 2 meter lang, den her snor, og det vil sige, at jeg giver hende friheden til at komme ud og se det her, der er herude. Og hun vælger så noget, som hun er rigtig god til, at komme hen og sidde ved siden af os. Og det er jo helt fantastisk. Og hvor meget har jeg gået nu? Jeg har gået 3 meter. Og det er jo også den måde, at, det er, at vi skal lære vores hunde at gå pænt på. Men det ved I jo i alle de her 6 øvelser, vi går og laver. Jeg tuller lige lidt med hende igen, hvor jeg ikke giver hende friheden. Og der holder jeg hende jo lidt kortere, ikke stramt, aldrig stramt, men bare kortere, sådan, så jeg egentlig lige slår mig lidt på låret, og så kan vi prøve at gå lidt ned i mængden derovre, ikke? Skal I se. Dixie, kom. Kom plads. Kom. Kom plads. Og så kan kameraet jo bare følge med. Så går vi lige så stille og roligt og kører her. Sådan der. Og hun gør det jo helt exceptionelt godt, synes jeg. Det er jo ikke uartigt det her med at stoppe op og snuse og kigge. Prøv at forestille jer, at I kommer et eller andet sted hen, I aldrig nogensinde har prøvet før, og så kommer der egentlig så mange mennesker og så mange dufte, ikke? Omkring alt det her. Det er jo det, der er vigtigt. Så stopper jeg lige lidt, Dixie, og ser, om jeg kan fange hende igen inde i mit hoved, og se om eller inde i hendes hoved, undskyld. Så derfor har vi gået de her, hvad, 20 meter eller sådan noget, ikke? Og så vil jeg gerne have hende til igen og trække den her op af hatten, som hun kan. Og det gør hun bare lige med det samme til dem. Okay, så sætter jeg mig ned, og så bliver jeg her, og så scanner jeg. Og det er det, der er det væsentlige, og det der er det vigtige. Så husk nu, når det er, at vi laver det her, små skridt frem ad gangen. Det er det, der er væsentligt, og det er det, der er vigtigt. Det er, at hun får lov at scanne. Og lige så snart, at I føler, ja, så fik hun lige øje på en kameramanden der, som hun også kender. Lige så snart, at der er ro på hende igen, og hun egentlig sidder. Jeg holder hende igen kort, det er den allerførste øvelse ud af de 6. Jeg holder hende kort og siger, jamen du skal blive siddende her, skat, eller blive her. Indtil der er ro på, og når jeg kan mærke, at der er ro på, det er ikke, når hun sidder ved siden af mig. Det er, at når der er ro inde i hendes sjæl og inde i hendes krop, så går jeg videre igen. Og det er den måde, vi skal huske at gøre det på. Så det bliver jeg nødt til at gøre nu, fordi det er der, hun er.
Og hun er ikke længere end det. Sæt scan. I hvert fald ikke lige nu. Nu har vi også været her i et stykke tid, hvor vi bare har lavet det her, hvor vi bare har scannet. Der, hvor hun begynder at tilbyde sig og sige, jamen, prøv at høre her. Jeg kan godt håndtere hele, det der, hele verden derude, Henrik, og kigge på dig. Så prøver jeg rent faktisk, fordi at det er, at hun begynder at gøre det selv. Så siger jeg, okay, hvor langt kan jeg gå med dig? Kan vi også begynde at lave nogle af de her almindelige ting, som du også kender? Sæt. Takket. Takket. Altså noget af det, som hun siger til sig selv. Hey, det der, det ved jeg ganske udmærket, hvad jeg er. Vi viser hende så en godbid og ser, om vi kan lave en kontaktøvelse. Det kunne hun også. Fint. Så I kan se det hele tiden, hvor er hunden, og der er vi nødt til ligesom at prøve at mærke og smage på det. Så det er sådan, at vi fortsætter med hende herinde i byen. Jeg kommer til at gå med hende og sådan noget. Men det er det. Så det kan I også selv træne, når I skal i gang med det. Så 2 sekunder. Dixie, sæt. Bliv. Så god fornøjelse til jer andre derude. Så kan I jo træne videre og se, hvordan I selv også kan gøre det.